Men der var ikke nogen, der kom og spurgte, om de skulle hjælpe. Det var der altså ikke. Og jeg var ikke selv den, der kom og bad om hjælp. Og hvorfor jeg kan være helt sikker på, at de godt vidste, hvornår jeg var rigtig, rigtig syg, det var et, når postkassen ikke blev tømt. Jeg havde simpelthen ikke energi til at gå fra anden sal ned og tømme min postkasse. Og så kan man sige, ah, det kan da ikke altså kræve meget energi at gå ned og tømme postkassen. Jamen det kan det altså, hvis det er, at man forestiller sig, man vågner om morgenen, fordi man skal tisse rigtig meget. Og det tager 4 timer, inden man når ud og tisse. Fordi man ikke har energien til det. Så kan I godt forestille jer, hvor meget energi det så kræver, at man skal mobilisere for at gå ned og tømme den postkasse. Det får man ikke gjort. Derfor så er et af varslingstingene meget hurtigt, når vi begynder at få udsving, det er, at vores postkasser de bliver fyldte. Det er sådan et helt klart kendetegn på næsten alle mine psykiske belastninger. Det er, vi magter ikke at tømme postkassen. Og derfor så ser vi heller ikke brevene fra boligselskabet eller kommunen eller nogen som helst andre, fordi vi går heller ikke på vores e-boks. Fordi vi allerede, når vi starter på at få nogle udsving, begynder at blive bange for det der samfundspolitik. Og der ved jeg også, at der er jeg ikke den eneste. Jeg har rigtig mange kollegaer inden for en år, hvor vi har snakket omkring det her. Og det er helt gængs, vi er utrolig bange for samfundspolitiet. Samfundspolitiet, det er naboerne. Det er ejendomsmesterne. Det er inden fra boligselskabet med dem der sådan omkring huslejen. Fordi at de er i vores meget sårbar tilstand. Kun politik til at kan aflægge rapport til det næste led om, hvor dårligt vi har det.